Vi er i dag taget en tur til Jokia for at spørge Henrik Juler, om han vil fortælle lidt om, hvordan hans musikalske karriere den er startet. Jamen, det kan jeg sådan set godt. Vi skal bare helt tilbage. Ja. Vi skal helt tilbage til drengeår, hvor Kjell og mig, vi er jo begge opvejst nede på Møllevej. Han er jo byggebjerg og er oppe på Gårde Møllevej. Og vi har lært sammen helt fra barns ben af. Og så var det jo, som vi blev større, så fik jeg jo noget harmonika til jul og lille knapharmonika. Og vi blev lidt større nu, kom ud af skole, så skulle Kjell på tur og have harmonika. Så ville han til at spille harmonika. Nå ja, men det gik jo da sådan. Men vi kom jo ud af skole, og Kjell han kom først ud af skole, og det gør han jo egentlig af på Nørrebro af skole. Det var jo i 63-64. Og der fik han et par gode læger at kende det af. Og den ene han var inden fra Ullerup, han hed jo Christian Christensen, Kette kaldte vi ham. Og så var det en af fra Fyn, det hed Torben. Og de tre, de begyndte faktisk at spille lidt af Nørrebro Atterskole. Så kom de jo, så var det slut det Atterskolevækkens. Og så år efter, jeg skal lige sige, i mellemtid, der kom jeg nemlig over Atterskole i 64-65, det var så Tingle, den tyske Atterskole. Og der spiller jeg lidt harmonika, og jeg spiller lidt guitar derude, men alt selv det er jo alle læger at spille noget som helst. Jeg kom tilfældigvis til at lave den guitar i sløjt, og den kunne stemmes helt rigtigt, så, men jeg drejede jo rundt og de strengeværken, så slog ned af strenge, og pludselig så lød det bare godt. Og det fortsatte med, og det er faktisk sådan, at jeg spiller dager nu. Og det var sådan at sige, det var i en G-dur, den guitar, den blev stemt. Så, men det var jo en gammel træguitar, og det kunne jeg ikke bruge til noget. Så jeg købte jo en ny elguitar for min konfirmationspenge. Men tilbage til det, hvor vi begyndte med Hawaii Trio. Det var jo så i 64, et år 64, da Kjell han var hjem, så blev han spurgt, om vi kunne spille til et elevfest på Nørrebro Atterskole. Og det var jo så, hvor der kom jeg jo ind i billedet. For det var jo bare Kjell og Kette og Torben, det var dengang, men da vi så havde spillet lidt harmonika sammen, så kunne Kjell egentlig godt sige til, jamen så kunne jeg godt bruge sig det spiller. Så alle er jo med inde i de stykker der, hvor de spiller, og så var jeg med over Nørrebro Atterskole. Og jeg kan lige så tydeligt huske, at vi fik 100 kroner for at spille hele aften der. Og det meste gik faktisk til transport, for jeg tror nok, det var Per Jessen, der købte derude. Han havde sådan en stor Morris-bil, hvor han købte en gang. Så det kunne vi da være i med lidt instrumenter. Så mest af penge gik til transport, men 2,5 kroner gik det i hvert fald til, fik vi væk ud af det. Så det var den første start. Men så ham Torben, han rejste til Fyn, og så kom lidt med til ham. Og så begyndte jeg lidt på guitar. Og det var egentlig det start af Hawaii Trio, for så, vi har ikke navn nu, men helt sikkert det var Noah, Kjells mor, det kom af Hawaii Trio. Det skulle bare være navn, det klang rigtig godt, det betød ikke så højt. Så det var egentlig i 65, hvor Hawaii Trio faktisk egentlig startede. Og der var det Kjell, han spillede harmonika, og Kette og trommer og jeg og guitar. Og som sagt, Kjells far køb os en gang imellem, og min bror Hans han køb os så, for vi har jo ikke med instrumenter, som vi kunne være i en personbil. Men det gik jo rigtig godt i det der, og han har været hjemme. Vi spillede jo til børns juletræsfest, det var jo både på Dals Krog, og det var jo på Falster Krog, og vi spillede til skoleball og privatfester rundt omkring. Og så i 66, der var Kette jo blevet 18 år, og så købte han til en bil, så en Vauxhall Viva, og det var jo en god takbagage bagud, så det kunne vi jo have nogle højtaler liggende op, og trommen kunne stå ind og bakkesæde, og vi kunne lige ved det. Og det var sådan set det, var vi havde med, men den til gengæld, så var det noget rigtig godt lejt. Så der købte vi langt at spille dengang det vores 3 mand i Kettes Vauxhall Viva. Så var det
1967, der var der så Carl Georg Faudel fra Troelsborg, han kom med, ham kender jo i forvejen, og han slog lidt trum, og det kørte ikke rigtig godt med Kette med i det. Det var ligesom, han ville ikke rigtig læne, og vi kom ikke via, kan jeg sådan set sige. Og Carl, han udviklede sig i det der. Så han kom så pludselig med, men han var det gamle som vores, så han har jo selv bil. Og han har sådan en gul VW Bobble, jeg kan huske. Og jamen, af det hånden, så var vi jo blevet 18 år, og skulle have vores egen bil. Kjell, han fik sådan en rigtig fin lyseblå Triumph Herald, og en helt ny Neckar Jax. Det var ligesom en Fiat 600. Og så kunne vi have vores instrumenter med i vores 3 biler, og så kørte vi langs og spille. Men der var de all til. Så var det i 69. Så fik vi det med i instrumentet igen, til det kunne være i bilen. Men så kørte Kjell jo en folkevognsbus, sådan at i gamle til igen, det var det rigtig kostede mange penge i dag. Og den har vi jo som turbus, som bandbus, kan vi sige. Og den køber vi så med i en del år. Så var der i hvert fald både plads til det ene og det andet, til store hammerne, og Leslie var ved i sådan kø med, og vi fik større højttaler, køjt og forstærke, og en masse angreb. Så den bil, den blev opfyldt op. Men det kører sgu godt. Det gør det. Så i 1970, der skulle både Kjell og mig, der skulle vi ind til MLT. Men vi havde jo vores arrangementer, så hver eneste weekend hjemmefra MLT uge og spil. Og det kører hver weekend. Så det var rigtig godt. Så tjente vi lidt penge ved det. Og det kunne man jo også se. Og altså, de andre var inde ved MLT, de har jo alle penge. Vi andre har jo lidt penge, så jeg var lidt bank derinde og lånte penge uge. Så det var jo rigtig godt, det der. Så kom vi til noget helt nyt i 1971, da vi var kommet hjem fra militæret. Kjell, han har jo fået noget forbindelse med noget impresario og noget sager. Og så fik han den idé, det var sådan set ham, der fik den idé til, nu skulle vi være professionelle musikere. Så midten af 71, der gik vi i gang og spille professionelt, altså kun lavart. Som sagt, i 71, hvor vi startede som professionelle musikere og spillede rundt alle dansestationer og natklubber, hvor vi havde sådan i Danmark et bureau. Det var egentlig dem, det klarede det der. Men det var jo restaurationer, jamen det var jo fra mandag og til og med lørdag aften. Søndag var det fri, og så startede vi mandag igen. Og det var en hel måned gømmen, indtil vi så næste sted igen. Og det findes jo ikke med i sådan noget sted her nu. Det var jo dengang. I 72, 26. februar 72, der havde vi en tur til Norge, der skulle vi spille op i Hammer i en hel måned. Så vi rejste af i 26. februar 72 og skulle starte 1. marts deroppe, og så spillede vi hele marts måned op på hotel deroppe. Det var meget spændende. Så var det igen, da det er i gammelt et bureau, så fik de arrangeret til et år af det, altså i 73. Der skulle vi så være deroppe i 4 måneder. Så der startede vi og spillede ned i Arendal. Vi sejlede fra Frederikshavn og så til Arendal, spillede vi det en måned, og så kørte vi en måned til Hamar, og så gammelt Sverige, helt op til Nord-Norge, op til Tromsø. Og det var vi så op i 2 måneder og spillede et stort hotel der. Og det var jo fint spilletid. Vi spillede fra klokken 8 til klokken 12, og så var det jo et med. Og det var jo med spisende gæster, og det var jo dansebakkette, og det var rigtig fint. Så kunne vi jo få noget at se, for vi var ikke så træet næste dag jo. Så var vi jo langt og kigge der. Det holdt så op i juni 73, der blev vi gerne hoppe i musik, fordi Kjells mor døde i begyndelsen af midt 70, og så skulle han hjem. Og så kunne vi spille som professionelle med, så kan vi ikke over som hobbymusikere, men så har vi jo fredag, lørdag, måske onsdag, hvor vi så spiller. Og det hang så ved hele tiden det. I 75 eller 76, kan jeg ikke huske nøjagtigt, der blev Folkevognsbus, den blev udskiftet
med en stor boogie-trailer. For det var ligesom det var lidt nemmere at lege og lidt bedre køje, og bilen var begyndt at blive slet. Og der har Kjeld så startet med maskinstationen og fået så kørt en landrager. Den blev så spændt for et trailer. Så vi var afsted med en landrager for en stor boogie-trailer, så kører vi ud og spille. Og det kører så nogle år. Så han kom så af med maskinstationen og landrager det hele, og så kørte han til en gammel Mercedes og fortsatte med det. Og den trailer. Der er sgu komme mange kilometer i den, helt sikkert. Så springer vi det nogle år helt op til 1983, hvor vi så begynder at indspille nogle partyborn. For det, nu skulle vi partout lave born. Det var mange andre, der gør det, og så det kunne da være lidt rigtig sjovt. Og vi fik så et samarbejde med noget, der hedder FK Sound, altså Flemming Christensen, oppe i Vojens, hvor vi faktisk kender Gummel hans veje om lørdagen oppe på Akkerskov, når vi spiller det, men interesserer sig rigtig for musik. Så det ville han tage sig af det med indspilning og sælebånd og det. Og den første bånd, den indspillede vi live nede i Ulsnes Center. Det var så et cafeteria nede, et større cafeteria, hvor det holdt lørdagsballer og sager nede. Så det lavede vi lige et livebånd nede. Og bånd 2 og bånd 3, der var vi på Langeland, i Lars Stry og Royal Drinks. De har jo et indspilstudio, det er jo. Og det var vi i en weekend og lavede bånd 2 og bånd 3. Så kom vi hen til 1985, hvor vi så havde vores 20-års jubilæum i Hawaii Trio. Og der lavede vi så bånd nummer 4, hvor det så i toppen gennem 20 år. Og det indspillede vi i et indspilningsstudio op i Bramming. Og jeg kan sådan set sige, det med at være i studiet, vi har altid snakket om som knægt. Nej, så vidt det, til vi kan komme til at spille som dem der, for de spiller jo godt. Og når vi det op, jamen så når vi et skridt længere. Og så når vi op og kunne lave et bånd i et indspilningsstudio. Det var jo alle tids, altså vi følte jo os som konger dengang. Det, så. Og det var rigtig sjovt. Det var det. Samtidig med det i 1985, der holdt vi op vores 20-års jubilæum op på Akkerskov Krog med indbudte gæster, og vi har noget underholdning over. Der er jo Camper Otto, han var og synge, og det var et spillemandsorkester op fra Ghana, der hed Havbos, de var optræde, og så var det en tryllekunstner, og det var en rigtig fastlavden. Det var det. Det havde så lidt over et bånd. Så er det, som det sker om vinter, så kan det da samtidig gå galt. Og en vinternat i 88, hvor vi var hjemme fra Akkerskov Krog, jamen der rasslede vi jo i grævt med hele målvitten. Mercedes og anhænger og hele skidt fik en tur. Og det var ikke godt. Der gik det både ud af højtaler og særdeles ud af boogiehænge det, og det var virkelig godt. Og der købte Carl Geo så en kassevogn, sådan en Mercedes kassevogn, hvor vi så blev som, det blev vores nye bandbus. I februar 1989, der stopper Hawaii Trio. Og det var sådan set sige, det er, ja, vi ophøjer og samarbejder med Kjeld, for det kører sgu ikke med ham, man. Men vi var i hvert fald, eller kan sige jo den måde, lidt forudseende for Carl Geo, han fik bookingbog, sådan lidt fra ham listet, sådan til vi var sikre, til vi har i vores spillen og lidt sager. Og vi aftalte, som man kaldte det, det gik sgu ikke længe det her, og jeg kan huske, det var i begyndelsen af februar. Og vi så til ham, altså, men ingen hastværk, altså. Du blev ikke sådan med du må spille hele februar, må du spille med. Jamen, det var jo i orden, tror jeg, altså det. Men da vi så var lidt forudseende, både med bookingbog og det, så var vi også lidt forudseende med et keyboardspiller. Og så blev Kjeld uskævt, så skal vi jo have en anden keyboardspiller ind. Og der fik vi kontakt med en op fra Vojens, det hed Lars Høgh. Og
det var sådan set sagde, Lars, ham øvede vi jo med i 2 weekender, men vi gøjede op i aula, op i skole, første år. Og de 2 weekender, de gøjede simpelthen til, han kunne fuldstændig ind i vores musikprogram, i hele repertoire. Og det ville også, for vi skulle spille om fredagene, jeg kan ikke huske, hvad dag det var, men om mandagene, der meldte Kjeld fra, og det var midt i februar, sådan cirka. Der meldte han fra, og så har han nok tænkt, nu havde det skier ikke det. Men vi var forberedt, og Lars han sprang ind om fredagene, og vi spillede den 8. gummer med fuld succes. Og vi kunne mærke, at vi var rigtig opbølgelige længe vores to, så det kørte fantastisk godt. Og det var egentlig den måde, jeg havde været kunne vi ikke hætte med. For det var jo egentlig Kjelds navn, det. Og det fik vi jo en særlum med Kjeld til. Det er lige så snart vi startede noget andet, så var det et navn, der hed Hawaii med. Det var fint nok, men vi skulle jo have noget andet. Så vi har jo Lars, og det var LA. Vi har Henrik, det var HA. Og så har vi Karl, CA. Og det passede jo fint sammen med La Heka Band. Og den dag i 1989, der var kommet til La Heka Band. Og fra derfra, så kunne det bare style op for fuld musik. Det nye orkester band, det kom til La Heka Band, og det startede vi i 1989. Så springer vi til 1990, for nu har vi jo prøvet det med lidt indspillet studie og sager, så vi skulle have et kassettebånd lavet fra La Heka Band. Og der var vi i 1990, der var vi oppe ved en hjørne i Randers, og det tog kun lige en weekend, så har vi indspillet det kassettebånd det hele lørdag aften, og det kører faktisk rigtig godt. Men da vi havde en rigtig bassist med, så fik vi Jan Christiansen, og han spiller jo alverdens orkester her rundt omkring i Sønderjylland. Ham fik vi som med og bas, for det en rigtig albas, og det giver noget andet. I 1991, der skulle vi da lige have det bånd fyldt op med en CD, for der blev det jo så lidt moderne, og han har CD, der var det jo bånd, de var jo ved at gå lidt ud af mode det. Så i 1991, der var vi i Joddelbeavers indspillingsstudie oppe i Aarhus. Og der har vi igen Jan med og basgitar. Og der indspillede vi vores CD'er, og det blev samtidig udgivet kassettebånder, og den hed Dance On. Og det bånd der har Lars lavet 4 egne numre, hvor han både har lavet tekst og musik til, og hele indspilningen, det tog cirka 5 dage. Så vi boede jo deroppe, og det hele det gik jo bare op i musik, men det var enormt spændende. For ham Jørgen, han var jo rigtig til fingens bedste, så lavede vi noget forkert, det var den lød godt, det skal vi lige have lavet om, så det blev bare lavet det hele tiden, og så var det redigeringer. Og i hele det her forløb har vi jo vores producer med, altså FK Sound. Han står jo med, han var bag vores hele ganske tid. Den både MC lørdag aften, og så både vores CD, Dance On, de blev temmelig meget spillet på lokalradio dengang. Og det gav jo vores rigtig gode reklamer og omtale og det hele. Det gav jo en masse ting til at komme ud og spille. Det bog, den blev i hvert fald fyldt op. Og Lars, han har jo ud af de 5 stykker, hvor han har lavet, der har han skrevet en sang, der hedder Fuglesangen Kærlighed. Og der var vi med i et musikprogram, hvor det hed På vej mod Dansktop. Vi nåede bare alle at blive stemt ind på Dansktop. Det kunne måske have været lidt ved det sjov, men det nåede vi så ikke. Men vi var der med i radio, og det var bare at spille i radio, som vores grønne knejder dengang gerne ville have. Jamen, det var jo altid at sige. Men det gør det i hvert fald sådan til Radio Syd. De havde nok måske have et øje for det, for vi blev indbudt til at ved der uge en morgenstund, en morgenudsendelse, hvad de havde. Og det var jo både med vi blev interviewet alle mand, og samtidig så blev det spillet vores melodi, de blev spillet imellem, og det blev snakket igen. Og det. Jeg tror nok sådan udsendelse, det er den en halv til 3 kvarter til en time, havde det nok taget i hvert fald. Og det var igen spændende, det var igen en oplevelse. Og det er noget, det kommer man ikke sådan til.
Så det tager vi rigtig derfra. Vi har sangerinder med, og dem har vi har i 5 år i hele den periode. Og det startede i 1991, der fik vi Mia Mauma til udgang 93. Og Mia, jamen hun var jo sådan en lille pige, at hun var 15 år dengang. Og det startede den måde til, hun skulle synge til som lidt underholdning ned i Nøffel til en byfest. Og vi skulle spille det til. Men for til det skulle være lidt ved det ordentligt, så skulle vi lige øve lidt med hende. Og vi fandt jo ud af, hun sang jo rigtig godt, og det fungerer godt. Og så med han sang ind over, det giver jo lidt andet igen. Så Mia, hun var med i det et par år der. Og, men det blev hun også lidt kæve og skulle prøve noget andet. Så fik vi Anja med. Hun stammede fra Genea. Sang en år rigtig godt. Hun kom med i 94 til 96. Blev kæve det, for hun gik over skole, og det skulle ske noget andet. Så i 97 fik vi Turi med. Og hun kom med fra Als. Og Turi, hun sang sammen med os i 3 år der. Og det er nok en af de bedste, vi har i det. Hun for hulen var hun god. Kunne tilpasse, og det var lige meget, hvorfor nogle stykker, hun røg lige ind i det. Men Turi, hun skulle også flytte fra en anden by, og så blev det heldigt til mig. I 2001 til 2003, der fik vi Diana med. Og Diana opdagede vi egentlig, vi spillede til en amatør Grand Prix. Gik vi 2 år ude i Bredebrohalle. Og der sang hun, og der blev hun som nummer 1 det uge. Og så kunne vi egentlig godt bruge hende, for hun har en fin stemme. Søde pige, stille og rolle, hende kunne vi arbejde sammen med. Så det gik fint. Og for begge sider, ja, det var rigtig godt. Men det er igen det, hun blev også hævet og skulle til noget andet. Så i 2004 indtil 2011, der har vi Dorte med. Og det er hende, vi har længst med. Og det fungerer rigtig godt med Dorte. Hun sang rigtig godt. Og det vi har meget fornøjelse af. Så kom vi til december 2000, hvor Lars han så stoppede som keyboardspiller. Han var faktisk blevet så rimelig godt træt af at spille. Det kunne godt mærke ham, det gejst, den dalte. Så han meldte ud, nu vil han med. Nå, så var vi jo der så skulle vi jo til have en anden keyboardspiller igen, og det er ikke bare sådan. Så vi har jo følge uger, og så fandt vi, eller kom i kontakt med Brian op fra Arild. Og Brian, han er jo kørt ud som solomusiker. Og han har i sin måde kørt ud. Så det var i januar 2001. Han var godt nok en god musiker, men det fungerer ikke helt optimalt, som når vi spiller sammen med Lars. Så det var ikke, kan man sige, vi var ikke rigtig tilfredse med det. Så i 2002, der var vi til en privat fest. Johan havde fødselsdag, og så var Lars og Tina, de var med, og så snakkede vi med Lars, og han var til med sammen. Han ville gerne spille med os igen, og så kom Lars med igen, og han havde fået fuldstændig ny energi. Det kunne vi virkelig mærke af ham, og så kunne det bare rigtig, rigtig godt. Og vi har jo spillet til privatfester, byfester, teltballer, halvballer, amatør Grand Prix, så meget. Og vi har spillet Side om Side med Bamses Venner og Boney M, Kjell og Hilda, Per Nielsen og mange andre rundt omkring til de fester, hvor vi har været. I august 2010, der gik det galt med Carl Georg. Der vil han gerne stoppe, for han fik en højeskaj, eller en miniær sygdom hedder. Den går ind over balancen af. Og han kunne ikke rigtig stange en ren vej. Han vidste ikke, hvornår han fik anfald, så han tog ikke være at spille med. Det kunne jo være, når han så over scenen, og vi spillede pludselig, så fik han den der, og så blev han skidt. Og så kunne det gå time, før han var klar igen. Så han tog ikke være længe, så han ville stoppe. Så Carl, han stoppede i august i 2010. Så tænkte Lars med, jamen ved du hvad, så kan vi som duo med Dorte som sang ind. Og det virkede faktisk også godt, og vi har i hele kø ind med automatbass og trommer, og hele muligheden har i programfærd, og det. Han er lige godt, han Lars, det var glantet med en trommeslager. Så han har fået for øre, det var en Søren ned fra Pejborg, var det været professionel musiker.
han var egentlig ledig, og han kunne godt tænke sig at være med, og så var Søren op, og vi prøvede at spille, og det fungerede godt. Han var pok med dygtig. Det var han. Så han kom med fast i Laheka Band. Men det er jo sådan set det. Og i et eller andet tidspunkt, så begyndte man jo at føle sig gammel. For Søren og Lars, de var lige 20 år yngre som mig. Og Dorte. Og så kunne jeg egentlig godt mærke, hvor det var hen. For vi har lidt ved det forskellige meninger om, hvordan musik det skulle være. Og jeg mener jo stadigvæk til det gik lidt ved det, som vi har kørt hele tiden. Men de kunne nok mærke, den trådte den anden vej. De ville noget andet. Og så tænkte jeg, jamen så er det klogest til at stoppe her, når laget går godt. Så jeg stoppede i udgangen af 2010, så jeg spillede mit den sidste ball, den spillede op på Røring anden juledag i 2010. Og så var det slut. Og så var det jo så til Laheka Band i Køge med Lars, Søren og Dorte, og de spillede i et år. Og så var det af, for så blev Lars syg. Og det var sådan set det hele historie og vores musik. Men nu er du så kommet, du er pensionist. Ja, og det er en god tid her. Hvad er filosofi, det går med? Ja, nu skal du bare sige, jeg gik jo på efterløn i 2009. Og der var jeg lidt forberedt med noget, jeg kunne godt tænke mig at blive gammel traktor. Og mit mærke, det var Seto, for det er jo opvækst med hjemmefra og gå dengang. Og så skulle jeg se, om jeg kunne finde sådan en gammel Seto. Det fandt jeg. Og siden den tid har jeg arbejdet i gammel Seto, veterantraktor. Jeg har lavet lidt bil indimellem, en Triumph-Herald. Jeg har lavet lidt Jeep indimellem, og igen lidt traktor. Og nu er jeg i gang med en folkevogntransport, vi skal have som autocamper. Og med i sådan en veteranklub? Ja, men så er jeg med i DCD veteranklubber omkring. Jeg er i hvert fald med i 3. Altså hvor vi får et stort blad til, og vi kører til træf. Vi kører traktor op til Silkeborg hver eneste år. Der er vi væk i 4-5 dage og hygger os med det. Jeg er med i en traktorklub overalt, og hvor vi hver 14. dag har møde. Så jo, tid den går rigtig godt. Jeg kan næsten ikke få tid til at slå til. Det kan det jo. Ja, jamen, det er sjovt. I har jo noget veteranmøde her i Jokie. Er det en gang i morgen? Jamen, vi har jo Jørgen Madsen heroppe, hvor det er formand i Tønde Veteranklub. Han købte den gamle bandstation her i Jokie. Og det er jo en del år siden, det er måske 4-5 år. Jeg kan ikke huske mig i det. Men han har foranstaltet fra, men det startede i april, og så er det også den sidste fredag i hver måned. Der er det møde heroppe på en stor parkeringsplads ved brandstationen. Og det kommer hundredvis af biler. Det er stopperfuldt af folk, og det er rigtig hyggeligt. Og så er det jo mange andre veteranstævner rundt omkring i hele Danmark. Så hvis du vil, så kan du købe næsten hver aften i hele sommerperiode, og i weekend kan du over væk, hvis du vil. Det er så meget. Og det er hyggeligt. Det er jo, og vi brænder jo for samme ting, og det er jo enten de gamle biler, eller traktor, eller knalde for den slags skyld nu her. Ja, det er blevet helt ind med knalde. Godt. Vi sagde tak, fordi vi var kommet og besøge det. Det var rigtig hyggeligt, Kai. Det glæder mig til, I vil det. Godt. Tak for det. Og jo, han kan stadig.